Vi vil gerne se på skoven som økosystem. Det er et samspil mellem abiotiske og biotiske faktorer. Abiotiske faktorer kan være noget som sollys, ilt og næringsstoffer, som er noget dødt, kan man sige. Biotiske faktorer er noget levende, så det kan være alt for svampe, bakterier og andre organismer. Nu. Og vi vil så tage en tur rundt herude på Mols for at introducere nogle af de begreber, som vi har lært om de seneste par dage. Og det er blandt andet sådan kvælstoffets kredsløb, vi vil komme lidt omkring. Og så vil vi kigge på nogle anemoner i skovbunden. Og så vil vi snakke lidt om succession og sådan udfolde nogle af de her begreber, som vi har lært om. Her ser vi et eksempel på succession. Det er godt nok ikke et særligt naturligt eksempel, fordi det der er sket her, det er, at lige nede under os her, der løber et vandløb op fra husene heroppe, hvor menneskerne har lavet deres ekskrementer i toiletterne, og det er så løbet igennem afløbet herunder, og så løber det ud lige hernede. Så som I kan se, så ligger det ret lavt her, så alt vandet det er så endt hernede. Det vil sige, at alle næringsstofferne de er kommet i jorden lige her på det her punkt. Og det betyder så, at der er sket en åbenbaring i naturen, kan man sige, som har gjort, at nogen de kan få lov til at gro helt utroligt. Og der har de her R-strateger, som vi kalder dem, lige i det her eksempel, der er det nok ikke så tydeligt, men det er altså brændenælder, vi kan se herovre. Den ser jo normalt sådan her ud, men når den så har stået hele sæsonen og visnet, så ser den altså sådan der ud. Når der er kommet den her masse næring i jorden, så det der sker, det er, at fordi R-strategerne de har den plan at sprede sig så hurtigt som muligt, bruge meget af deres energi på at sprede frø, så er de altså overtaget det her stykke land. Yes, her har vi så et eksempel på græsningsfødekæden, hvor at planterne de har fået tilført en masse energi fra solen, og det er jo selvfølgelig fotosyntesen, hvor planterne de har fået tilført en masse glukose og ilt, som så køerne spiser som værende deres føde, hvor de så får energien tilført derfra. Og planterne det er også den primære produktion. Planterne de kan enten blive spist af køerne, som de gør nu, eller så kan de henfalde, hvilket vil sige, at de bliver ædt og nedbrudt af små organismer, f.eks. svampe og bakterier. Yes, og man kan så også sige, at den energi, som der bliver tilført koen i form af det her føde, altså når den græsser, det bliver også tilført os mennesker i form af, at vi jo spiser kød, og så er der lavet noget energi ind i de her køer, som så gør, at vi også får tilført noget energi. Til sidst så kan koen selvfølgelig også dø, og den bliver jo så også nedbrudt af de her små organismer, f.eks. Svampe og bakterier, ligesom planterne også gjorde før. Og når den så er blevet nedbrudt, så kan man sige, at det hele det går i ring igen, og så kan der starte nyt liv, og det er jo en del af det her kredsløb. Her står vi så og kigger på et egetræ midt i en masse enebærbuske, og det gør vi, fordi at der engang har været en fugl, som har lagt et ærn midt inde i enebærbusken, hvor det så er egetræet, det har fået lov til at vokse op. Udover det, så er det en K-stratege, da træet det mere fokuserer på at få en solid stamme frem for at sprede sig. Og udover det, så er der succession, fordi træet har valgt at tilpasse sig med de her enebærbuske, så køerne omkring ikke kan spise det der enebærbuskene, de er meget stikkende. Så vil jeg lige forklare lidt om det, der hedder nitrifikation. Og det betyder altså, at alle planter og dyr, de skal bruge noget nitrogen, eller noget kvælstof hedder det, til at opbygge deres muskler, fordi at, alt DNA, altså arvemateriale, det er opbygget af det her kvælstof. Problemet er bare, at kvælstoffen, den er jo i kæmpe mængder herude i atmosfæren, og det er der altså mange af de her planter rundt omkring, som de ikke bare kan binde til deres celler. Men der har vi altså et eksempel på en bælgplante her, som er en givl. Og det den kan, det er, altså den kan altså binde ved hjælp af en bakterie, den lever i symbiose med. Der kan den binde kvælstoffen fra atmosfæren her og ind til dens celler, så den kan få en masse af nitrogen på den måde. Biodiversiteten er rigtig stor her i egekrattet. Se på de mange forskellige og meget rige planteliv, der er herinde i egekrattet.
i modsætning til bøgeskoven, som jeg lige kan vise jer. Okay, nu er vi så her i bøgeskoven, hvor man kan se bøgetræerne er. Det, der er kendetegnet ved bøgetræerne, det er, at de har den her K-stratege, som jeg også forklarede om tidligere. Med at bladene ved bøgetræerne, de ligger så rigtig tæt, sådan at der kommer meget lidt sollys ned. Hvilket gør, at nede i skovbunden kan der ikke vokse nogen som helst planter overhovedet. Bortset fra planter med meget kort levetid, såsom anemone. Her ser vi et eksempel på et anaerobt område. Det er altså en mose her, hvor der ingen ilt er i jorden nede under, fordi det er fuldstændig dækket af vand. Og det, der kan ske hernede, det er altså, at der er nogle bakterier, som fordi der ikke er noget ilt dernede, de tager de iltmolekyler ud af den nitrat, der er nede i jorden. Og den nitrat der, når der er trukket det iltmolekyle ud af nitraten, så bliver det altså til kvælstof, som vi kender den i atmosfæren her. Det vil altså sige, at der sker det, der hedder en denitrifikation, så den nitrogen, den kan altså komme op her i atmosfæren ved hjælp af de her bakterier nede i det anaerobe område. Okay. Bruttoprimærproduktion, det er alt det, man får ud af fotosyntesen, alt den energi. Og nettoprimærproduktion, det er alt det, der er tilbage efter respirationen.